Ja, sådan går det, når man skal... Nogle gange, når man skal filme og skyde samtidig, så når man altså ikke for skudt. Så nu kommer jeg også godt lige her på 20 meter. Lige bag det vælte træ der. Jeg har skudt en rå der engang. Smaldyr lige der. Og en stor bukskød lige her. Så om ikke jeg har skudt et par dyr lige herover også. Der går en stor vækst lige her forbi. Så det er et godt sted. Nu solen går ned, så er det hjemme.